i bloggen. Lige nu der sidder jeg sammen med Mille. Og vent nu. Vi må se spejlet. Vi sidder ude på DSB-toilet i tog, fordi at der er så fyldt i toget. Og jeg skal på vej til det der fotoshoot, jeg skal til at interviewe, og jeg har ikke lagt mig op endnu, så det skal jeg lige have gjort her. Så det kan man jo også blive udsat for i december. Jeg står ude på mentor.dk, som deres hovedkvarter, hvor jeg har været ude i dag til fotoshoot og interview og det der meget fede, som jeg fortalte jer om. Og hvis I kigger, hvad der står her bag med mig, så står der modeblogprisen 2011. Og det var faktisk fordi, at mentor.dk var de første til at arrangere, fik jeg at vide, som arrangerede en modeblogpris i Danmark, som var den, som hende Ginesha Klinvand, hvilket var lidt fortjent også. Men, det vil jeg bare lige fortælle jer, hvor stort det så faktisk egentlig er, det som jeg lige har. Og det var herinde, at jeg fik taget billeder i dag. Det er her, I også tager jeres billeder, ikke også til yes. Hjemmesiden. Og det er jo så for øvrigt Europas største online modebutik, hvilket er ret vildt også. Og så hænger der en masse tøj, og det ser sådan rigtig lækker og professionelt ud, så jeg var sådan helt uha, da jeg kom herind. Men det var hyggeligt. Hej bloggen. Jeg håber, I kunne lide de klip, I lige har set fra Mento og så videre. Det har været en helt fantastisk 2. december. Altså, jeg kan simpelthen ikke helt forstå, at det er Europas fucking største online tøjbutik og arrangørerne af modeblogprisen, som jeg faktisk lige har været inde og lavet et interview og et fotoshoot med. Det er helt vildt. Og vi har fået de sidste ting på plads omkring konkurrencen. Så jeg tror, den går i gang i løbet af i morgen. Faktisk. Jeg har lige sendt en e-mail. Jeg har lige noget, som fjollede Johanne, hun ikke lige helt har fået fat på. Men jeg vil lige forklare jer, hvad det er, den kommer til at omhandle. Altså, det kommer til at blive sådan, at Mento.dk på deres fanside på Facebook, som hedder Mento.com, der kører et link hernede i bunden af videoen, og deres logo er også her i starten. De laver en status med et af de billeder fra mit fotoshoot af, som så skal deles og likes så mange gange som muligt. Og jo flere likes og jo flere delinger, der kommer på den her status, desto større bliver præmien. Snakker vi 600 likes og delinger, så snakker vi gavekort til Mento på 600 kroner. Snakker vi 2.000 likes og delinger, så snakker vi gavekort til Mento på 2.000 kroner. Så det er en konkurrence, der handler om at ville det her, og ville vinde den, fordi så handler det jo bare om at dele og få jeres venner til at dele, så man kan få så stor en præmie som muligt overhovedet. Så det håber jeg virkelig, I vil gøre. Det er en helt vildt fed mulighed for at vinde, ikke? Altså. Så det synes jeg virkelig, I skal deltage i. Men jeg siger til jer, go lige med det samme, når det er, at I skal gå i gang med at gøre det. Det er sådan set det, konkurrencen går ud på. Det er bare helt fantastisk, at de har taget sig tid til lille Johanne Kohlmæs fra Forborg. Så det er jeg virkelig, virkelig glad for. Altså, det er virkelig vildt. Billederne og det hele siger sig selv. Jeg er simpelthen så glad, som jeg aldrig før har været, tror jeg. Det har virkelig været, et skulderklap for mig. Så nu kan I se det. Man kan godt, hvis man vil. Også selvom man ikke er noget andet end en bunderøv, der går i genbrugstøj. Så det jeg er fandme glad, og jeg er sgu stolt. Og jeg er rigtig stolt af jer over, at I har støttet mig, sådan så at jeg har fået 1.500 likes på fansen på Facebook. Var det vildt. Det er fantastisk. Så hvis nu alle jer, der har liket min side på Facebook, I deltager i konkurrencen, jamen så er det altså et gavekort på 1.500, vi snakker. Jeg var inde på Mento, og der kommer jo selvfølgelig nogle flere billeder op. Men det, mit hår, det er bare, det var faktisk ikke så pænt. Der var et eller andet sket med mit hår i toget. Der var kommet lidt regn og sådan lidt, og så var det blevet sådan lidt tjuske-pjuskede, så det er lidt ærgerligt. Ellers så har jeg et stort slag på. Det er lidt svært at se præcis godt, så bliver den sådan helt sådan bæredagtig, sådan Disney, sådan stor. Og så er det sådan en, navy blå farve her. Det er fra en genbrug, jeg har købt den her. Den er så lækker og lang og rigtig varm. Og
inden under den, der har jeg lige en jakke, som er en vintage jakke. Det er bare sådan en canvas-agtig jakke. Og så har jeg en et stykke body jewelry, hedder det jo faktisk, altså et kropssmykke, som også går om på ryggen her. I kan se, den er helt fantastisk. Jeg er så virkelig oppe at køre over den. Den er fra Gina Tricot. Til 30 kroner koster det faktisk kun for sådan et. Og så har jeg en trøje ting på, hvor der er skulderpuder i. Og den er fra Zara. Og indenunder den har jeg bare lige en stram nederdel, bare lige sådan en case. Og så har jeg et par tights på, og mine ballerinaer, høje plateauballerinaer fra Nelly. Og halskæden og den her, og pelsen, og er faktisk noget, som jeg har lånt af Mille, min veninde, som laver en rigtig fed blog, som jeg så også lige vil gøre lidt reklame for. Jeg har ret meget reklame, så lige i øjeblikket, men det er okay, fordi det er godt for jer. Jeg sætter lige et link til hendes blog hernede i bunden af videoen. Très chic. Og chic, det er hun. Så det vil jeg også bare lige sige til jer. Det var det. Ha' det godt, og glædelig 2. december. Hej hej. Ja, jeg skiller op. Ej, det ligner faktisk, det er sådan to tvillinger, der står og giver dem sminke på i spejlet. Ej, hvor er det sjovt. What? Ja, os to? Nej, dig og dig. Nej, og mig. Ej. Åh, der er mine øjne. Dine øjne? Ja, øjne. Der øjne. Øjne ned. Nej, det er øjne. Der er bare øjne. Ej, hvor er det latterligt. Latterligt lavet.